Andreas, nu har vi lige ude at løbe 11,8 km, Ja. inklusive 2 bakker. Ja. Hvordan har du det? Ja, jeg har god samvittighed. Ja. Jeg har rigtig god samvittighed endda. Så det var dejligt. Når du løber normalt, er der så også altid så mange bakker, eller er det exceptionelt til jer for mig? Vi har taget dobbelt bakketur udgaven. Ja. Normalvis så løber jeg 4 km eller 3-4 km, og så en god sej bakke på en 2-3 km. Og så er der også sådan lidt lige ud bagefter. Det er sådan en kombination. Og du løber altid i skoven? Fortrinsvis i skoven. Det er hyggeligt, det er spændende, og der er altid noget nyt at se på. Ja, vi så jo både musvåger og spændende historiske steder og spættetræer. Er det sådan nogle ting, du godt kan lide at se? Man lægger mærke til de forskellige ting, der er i naturen. Jeg kan huske, der var en enkelt morgen, hvor jeg vågnede 4:30, og på grund af en stresset hverdag, så begyndte hjernen jo at tænke igen, og så kunne jeg lige så godt stå op, så jeg løb fra 5:00 til 6:00. Løb sådan ude på engområdet og ind i skoven, og nåede i løbet af sådan en enkelt runde at se 7 stykker råvildt. Nej. Altså, så er man helt ovenpå, så er man overskudsagt til resten af dagen.